Hvad så TikTok? Nej. Hvad så YouTube? Nu skal vi ind i den her kirkegård. Og det er fucking varmt, så lad os bare komme ind i det. Og vi har mig bag kameraet. Ja, Mathias. Ja. Ja. Han kommer også til at tale lidt, fordi at jeg er dårlig til at tale. Så lad os bare komme ind i det. Jeg tænker, at vi går dernede af, Magne. Mathias, vi skal lige have respekt. Vi skal lige lukke døren. Ja, vi skal have respekt. Okay. Jeg tænker, vi går hernede af, Magne. Ja, lad os gøre det. Ja. Så vi vender tilbage. Vi gik hele vejen fra derovre til herhen, og vi har simpelthen fundet et spot. Vi tænker at gøre det i den her række. Oh yeah. Fordi det var lige et godt sted, ikke, Magne? Ja. Okay. Vil du lige vise de ting, vi har taget med i dag? Ja. Vi har sådan her temperature, som man kan se, hvad graderne er. Den er 9 grader her. Det er bare det udenfor, så ser vi om, ja, der er nogle, om det bliver mindre grader for at se, om der er noget. Og så har vi en motion sensor, bare for at vi kan stille den et eller andet sted og se om. Så hvis der går noget forbi, så siger den en lyd. Ja, den lyder sådan her. Kom nu. Sådan her lyder den. Sådan her lyder den. Så det er lidt nemt at høre. Og så har vi, ja, jeg tror I alle kender EMF-readeren. Den vigtigste. Ja. Og, shit. Det er fordi, der er fuld af ghost her. Men ja, den jo højere den går op, jo mere aktivitet er der, hvis vi skal forklare det. Prøv at forklare det. Så sådan, ja, et ghost er magnetic, eller hvad man siger. Og den her fanger magnetic. Så lad os bare prøve at komme i gang. Men jeg tænker, vi stiller sensoren. Ja, hvor tænker du? Op ad den her måske? Den her vej? Ja, det kan vi godt. Jeg sætter den på nu. Den kommer til at larme i starten. Men den stiller vi der. Så hvis der går noget forbi, så skal den meget gerne kunne sige en lyd. Ja. Jeg tænker, at vi prøver med en EMF-måler i starten. Skal vi bare starte her? Ja. Okay. Du vil lige læse, hvad hun hedder. What the fuck is det? Ja, jeg ved det ikke, men okay. Hvis der er nogen, så gå op foran den her, og få den til at blinke. Helt op på rød. Oh shit. Så gå foran den her, stå foran den, så vi ved, at du er her. Okay, ikke op på rød, men der er noget. Det er nøgen, det her, Magne. Ja. Skal vi se, prøv at tage temperaturet frem, så om der sker noget. Og husk at like og subscribe, det vil gøre os meget glade. Nu har vi den her, og vi ser 8,7. Jeg tænker, hvis den kommer under 5. 6,7. Fordi temperaturen er på lige 9 lige nu, sådan rigtigt. Og den er nede på 5. 5,7, 5,3. Okay, jeg prøver lige her. 5,7. 5,7. Hvis der er nogen... Oh shit. Og jeg har endda telefonen langt væk fra. Hvis der er nogen, så gå væk fra den her. Kan I gå væk fra den? Nope. 5,4. Ja, det er nok bare... Damn. Det længste nede, den her freezing ting, den har været, det er 5,1. Og det her, det er bare ikke. Skal jeg prøve her? Hvis der er nogen, kan I så få den her op på rød ved at stå foran den. Den kommer op på 5. Kan I så prøve at gå væk fra den igen? Prøv at gå væk fra den. Nope. Prøv at få den til at lyse grøn ved at gå væk fra den. Bare for at vide, at de er her. Den dropper. Ja, den er droppet lidt. Så meget sker der ikke. Vil du have den? Det kan jeg godt. Hvad er den her? Okay. Jeg tænker, at vi... op på 5. Nå, jeg tænker, at vi tager den der... hvad hedder nu? Emotion sensor, og så sætter vi den... Ja. Her. Ja, så har vi fået sat den op her. Og I kan se, det er kun hvis der er noget, der går forbi den sådan her. Og det går helt herover til. Ja, så den længere, er meget, tror jeg. Den er god. Yes. Men ja. Så der er nogle flere spørgsmål.
Uha. Hvis der er nogen, kan I så gå foran den der, jeg peger på lige nu. Hvis I vil. Den kommer ikke til at skade jer. Kun for at vide, at I er her. Bare giv os et tegn. Enten få EMF-måleren op på rød, eller gå foran den der. Ja, den er ikke oppe på rød. Nå, men der sker ikke så meget her, Magnus. Skal vi finde et andet sted? Ja, det tænker jeg. Yes, vi kommer tilbage, når vi har fundet et mere sted. Jeg tænker, skal vi prøve at gå derover? Vi har ikke været derovre. Ja, vi kan også gå tættere på kirken, hvis... Ja, skal vi gøre det? Yes, det kan vi godt. Jeg tænker, vi går om bag kirken. Bare her. Skal vi gøre det her? Ja. Okay, vi gør det her. Vi kan lige starte med, ja, putte den op. Jeg tænker bare, vi putter den bare her. Ja. Jeg laver lige en lille bjerg til den. Ja. Hold da. Ja. Tænker jeg bare prøve EMF igen. Som I kan se, der er ingenting her. Så når vi pointer den herover mod. Der er ingen der. Nå. Prøv lige at gå tæt på. Hvis der er nogen, så kan I gå foran den her. For at vise til os, at der er nogen her. Det kommer ikke til at skade jer. Nej, så hvis I bare går foran den her, og viser til os, at I er her. Ja, lidt. Nej, jeg tror ikke, der sker noget. Prøv lige at gå bag Prøv at den lægge den. her. Du kan lægge den. Lige her. Jeg tror lige, den spivede. Prøv at gå videre til næste gravsten. Det ligner ikke rigtigt, de er her. Jeg tager den. Nej, der er sgu ikke så meget aktivitet her. Nope. Hvis der er nogen her, så gå foran den her. Magne, han holder. For at vise os, at I er her. Bare få den op på rød. Den vil ikke skade jer. Ingenting. Den viser kun, at I er her. Og det er ikke noget, I er tvunget til. Det er bare for at vise, at I er her. Ingenting, Magne. Det kan være, de holder Nothing! party. Ja, de holder et party et eller andet sted inde i kirken. Ja. Hvad gør vi? Prøv at gå om til derhen. Ja. Magne, vi er dumme. Ja, vi fandt ud af, at det var den her laser-ting, men den er i hvert fald op på 5. Ja, hvis den du her. lige kan gøre det. Ja, Men så det var også der var dumme. Men vi troede lige. hvis du er her, så prøv at gå forbi laseren. Skal vi lige tage den der hernede? Ja. Nej, der sker heller ikke noget her. Se. Ingenting. Hvorhen var det, der skete noget? Prøv lige igen. Okay, det er her. Det er her. Okay. Nej, Er det ikke? se. Hvor er det? Flyver den? Jeg tror, det er sådan høj. Hvis du tager den lidt, ja, sådan der. Okay, hvis du er her, så gå forbi den her sensor. Den vil ikke gøre dig noget ondt. Den gør bare sådan, at vi ved, at du er her. Så du kan vise for os, at du er her. Den går i hvert fald amok i EMF. Kan I lige se der? Det er crazy. Crazy, Magne. Nå, men jeg tænker, at det er slutningen, Magne. Ja. Men vi kan ikke rigtig komme videre. Nej. Fuck, jeg havde lige troet, at sensoren gik af. Ja. Jeg ved sgu ikke helt om det her ghost, der gider at gå forbi den. Det kan godt være, den flyver. Så Ja. holder den oppe.
Så jeg tænker, at vi siger farvel, Magne. Ja, det er fordi, du holder den. Hvad er det? Ja, Magne. Nå, for satan. Nå. Men ja. Prøv at se herovre, hvis man holder den hernede. Nå. Den er åbenbart her. Den er jobs. Crazy. Så crazy. Thumbnail, Magne. Ja. Ja, crazy thumbnail. Fik du det? Ja, Okay, nej, men det er ikke billeder. Jeg klipper det bare. What the? Nej, hvad? Hvad så? Det er nu dropper. Nå, men jeg tænker, at det var det for den der kirke. Okay, det er crazy. Så siger vi farvel, Magne. Når jeg går herhen, så er der ingenting næsten. Ja. Det ændrer sig bare. Nå, vi vil sige, vi ses. Ja. Og husk at like, subscribe og kommentere, hvis I har nogle andre steder, vi skal til hen, fordi vi ved ikke rigtigt endnu. Så vi ses. Kan du sige, vi ses, Magne? Peace! Like og subscribe.